Hvem har vi så her? Herr Pauli, kaptajn Kalen her er netop vendt hjem efter 25 års tjeneste i den tyske hær. Han søger om tilladelse til at bygge på den jyske hede. Heden kan ikke dyrkes. Alle jord kan dyrkes. Kapten, får jag visa er någonting? Jag tror jag kan ha en lösning på ert problem med arbetsmän. Johannes Eriksen, en erfaren bonde, och hans fru Ann Barbara. De har rymt från en brutal herre. Hvorfor kastrere et vildt bæst, der bare gerne vil være frit? Gud netop ikke sætte mennesker på jorden for at skabe civilisation. Gud har intet med civilisation at gøre. Gud er kaos. Livet er kaos. Jeg er ikke enig. Der er en kaptajn Kalen, der er i færd med at bygge et hus ude på heden. Jeg synes, du sagde, at der ikke vil komme flere tosser ud på heden. Find ud af, hvem han er. Han er mærkelig. Præsten siger, at vi kan stole på ham. Vi kan ikke stole på nogen. Vi bliver bare en sæson. Bare indtil de ikke leder efter os mere. Fin du är. En sån fin bings måste ha många rojter. Jeg taler om kongen, som om du kender ham.